Highland Park, Between You and I. Det her, det er virkelig, virkelig fedt. Jeg er lidt excited. Jeg har lige været i Sverige, hvor jeg fik lov til at smage den for første gang. Og jeg tror måske, jeg er en af de første, som får lov til at lave et review af den, og det er jeg ret vild med. Så nu skal vi jo til at snakke om, hvad den dufter af, hvad den smager af. Det må være en masse lyng, og der må være noget honning. Nej, det er ikke det her, det handler om. Det her, det hedder Between You and I. Det handler slet ikke om, hvad Highland Park, de mener, at du skal føle og smage og så videre. Nej, det handler nærmere om, hvad du synes. Konceptet er Between You and I. Hvad synes du om det her? Hvad kommer du til at tænke på? Så du kortet? Det er jo vildt. Prøv at se det her. What emotion do you taste? What memory do you taste? What style do you taste? Det bryder fuldstændig rammerne ned for, hvad man er mand til. Normalt så sidder jeg ævler med alt muligt, når jeg snakker whisky med fine noter osv. Det gør vi slet ikke her. Så, tell me what you taste between you and I. Jeg synes, det er så fedt. Jeg tænker rock and roll. Jeg tænker efterår. Det gør jeg sikkert på grund af farverne. Jeg tænker forandring. Og så tænker jeg, at det smager pokkers godt. Men jeg kan godt tænke mig at høre, hvad du synes om den her stil. Lad mig endelig få en kommentar. Skål, og tak fordi du så med.